den her udleder CO2. Men hvad nu hvis, at vi kunne tage CO2'en direkte fra skorstenen og lave den om til mad? Det lyder næsten for godt til at være sandt, men forskere er faktisk ved at undersøge netop det. De har allerede fundet ud af, at det kan lade sig gøre i laboratoriet. Men nu skal der bygges et testanlæg for at se, om vi kan gøre det i stor skala. Men hvordan bliver luft til mad? Forskere fra Aarhus Universitet er ved at bygge et demonstrationsanlæg i Foulum ved Viborg. En 200 liter bioreaktor skal efter planen stå klar om et år, som kan omdanne CO2 til protein. Lad os se nærmere på, hvordan den skal fungere. Opskriften starter med noget CO2 og noget vand. CO2 bliver tappet frisk fra et biogasanlæg, som allerede står ved forskningscentret i Foulum. Vandet spaltes med elektrolyse, hvor strøm bruges til at spalte vandmolekyler. Den strøm skal selvfølgelig være grøn. Det giver os brint og ilt. Ilten gemmer vi til senere, og brinten føres ind i den første af to bioreaktorer sammen med CO2'en. I den reaktor er nogle såkaldte acetogene bakterier. Bakterier, som ikke har brug for ilt og kan omdanne brint og CO2 til acetat. Grundlæggende eddike. Eddiken filtreres fra og føres over i en ny reaktor. Her møder den ilten fra tidligere samt nogle gærceller. Helt almindelig gær, som den, der får brød til at hæve. Men når gæren tilsættes ilt, spiser den eddiken og laver den om til protein. Sådan et anlæg kunne kobles på fabrikker, kraftværker eller andre CO2-tunge steder. Det er også planen, at mad lavet på CO2-baserede proteiner kan blive testet på forbrugere inden for de næste 3 år. Der er dog mange problemer, som skal løses, før CO2-proteinet rent faktisk skal ende i din køledisk. For det første skal metoden udvikles og finpudses, så den rent faktisk kan producere protein i stor skala. Den skal være så effektiv og billig, at den kan konkurrere med protein fra dyr. Ellers vil CO2-protein ikke være andet end en dyr luksusvare. Og så skal de finde ud af, hvordan CO2-proteinet kan gøres appetitligt for os forbrugere. Skal det erstatte kødprodukter og efterligne en bøf? Eller skal der findes en helt anden form for mad? Men kan proteinet finde vej til vores middagstallerkener, vil det kunne løse flere problemer? Det kan selvfølgelig fjerne CO2, som ellers vil ryge i atmosfæren, og gøre noget ved landbrugets CO2-fodaftryk. Det kan også hjælpe os af med overskydende elektricitet fra f.eks. vindmøller. Og sidst, men ikke mindst, vil det kunne give os en mere bæredygtig måde at producere proteinrig mad til en voksende verdensbefolkning og bekæmpe sult. Der er altså lang vej, før vi kan spise os ud af klimakrisen, men det her kan forhåbentlig være et skridt på vejen. Det var alt for i dag. Hvis du leder efter en ny video at se, så kan du jo se vores video om et andet bud på erstatning af kød. Kød, der aldrig har set indersiden af en ko, men i stedet er dyrket i laboratoriet.